postkasser, spurgte os, hvad er pilely? Vi har svar på det. Det hele skal i DK. Danmark, København. Det her vi finder svar på det. Vi starter med at spørge Brian. Så burde der komme med her, ikke? Starter efterforskningen her. Kom, jeg tror Brian er inde på der i hvert fald. Hvad er det, Brian? Har du nogensinde hørt om ordet pilely før? Kender ikke noget til. Eller så fortæller vi om det en gang, du stod i det barn 5 gange på det bare maveskin med en rødspætte. Kender heller ikke noget til. Og så med den gang med den elektriske ål. 10 slag. Gør lige et andet sted. Så tager vi det frem. Vi klarer, når man har det sådan her. Pilely. Jeg skal til sagen. Grusom sag. Det er i forbindelse med opførelsen af skolen. Det er 3 jord- og betonarbejdere forsvandt midt under opførelsen. Jeg har ladet mig fortælle, at det er noget med det er en koldkrigshemmelighed, der omfatter noget atomudslip. Området er simpelthen radioaktivt. Men hvis man ved, man skal lytte efter, så kan man samtidig høre de 3 jord- og betonarbejdere. Kom. Se. Hør! Han er sindssyg, mand. Han snakker noget om kælderen. Vi må se, om det er rigtigt. Kom. Det var lige godt satans det med Brian der. Kom her, lydmand. Brug for din vogn. Yes. Jeg til kælderen. Kom med lydmand. Hej! Ja, hvad sker? Pilely. Følge Brian. Vi må se, om vi kan høre noget som ham. Kom. Ja. Jeg kan ikke hjælpe noget her, vel? Kom med lydmand. Skrid med dig. Jeg vil bare være til hjælp. Ely. Bøgely. Der er kort herovre. Kom. Kort. Bøgely, Grandly, Ely, Fyrly, Birkely. Pilely. Vi må til bund til det her. Ely, Fyrly, Grandly, Fyrly. Pilely. Få den ned. Okay, hvad sker der? Hvad er det, trøjen?
Lommelygte den ud. Lommelygte den ud. Tænd lys, tænd lys. Shit, mand! Kom, skynd dig ud. Så, hvor er der? Væk. Kom, Grandi, vi er der næsten. Snart. I forhold til skillet lige for. Det kan være, at Brian har ret i noget af det, han sagde. Er det der? Hvad? Fuck. Ja. En lang gang. Ja, Stoppe. tror jeg, det er det træ, jeg var på tanker. Præcis, Vi skal overtage skolen. Og stille pilely op, som i gamle dage. Pilely skal op igen. Prøv at gå ind til dem. Kom og snak med ham. Fuck. De er efter mig her. Nikolaj, han blev det. De kommer nu. Det er de næste 9. klasses jobber og stop dem syg. De kan ikke løbe frit der. It's hard to be a skåldytræt. It's hard to be a skåldyt. It's hard to be a skåldytræt. It's hard